Toys R Us hus, eller mere præcis. Verdens største legehus med verdens mindste pris. Fra biler, bamser, cykler til musik og dukker, spil. Spil? En legetyfon, ja, en hel million. Sjove legesager til dig. For eksempel lynhurtig scale racingbane med to biler og elektronisk omgangstæller til 479,95. Spar 200 kroner. Kom med Toys R Us, for det er hele turen værd.